Hej alle sammen, mit navn det er Ogni, og det er min første video på min kanal. Det starter med at lige sige, at der kommer tech og reviews og software og hardware, alt sådan noget på den her kanal. Og i dag der skal vi review den her ting, Tab 2, så jeg synes du skal kigge med. Den her tablet, den har et frontkamera. Lige der kan vi lige få et close-up. Der, jeg tror jeg lige kan se det. Der har den et frontkamera, og så har den et bagkamera, der er 3 megapixel. Skærmen det er 7,1, eller ikke 7,1, den er 7 tommer, og jeg bruger den sådan mest til at spille på, og sådan har den bare for at bruge den. Det er en rigtig god tablet til, den er lidt forældet, synes jeg. Jeg tror den kører 4,2 Jelly Bean Android. Den er 193,7 mm høj hedder det, og 122,4 mm bred. Det er det er som sagt en 7-tommer, og jeg synes det passer fint, fordi at man skal ikke have en for stor tablet, så bliver den nok lidt for stor, når den har sådan en 10-tommer en, og man nok skal bruge til skole og sådan noget. Så den har mange bøger i sin taske, så er den her helt perfekt. Den har en 1 GHz dual-core processor, som fungerer fint på den her. Den kører clean, og bare man ikke installerer for meget på den, eller det kan jo så noget gøre, om man har for lille lagerkort på, eller hvad det hedder. Jeg ved godt, det blev en rigtig kort video, men jeg har troet, den også blev lidt længere. Men det var i hvert fald min første video, hvor jeg reviewede den her Samsung Galaxy Tab 2. Og hvis du kunne lide videoen, så må du gerne trykke på den her subscribe-button og klik på like-knappen. Og som sagt, eller ikke som sagt, det har jeg ikke sagt før, men tak fordi du så med, og ja, hej hej.